Aabenraa Møbeltransport har mere end 25 års erfaring i flyttebranchen. Fra den første kundekontakt til vi har flyttet for dig, får du en personlig, seriøs og professionel service. Flytning til tiden. Fleksibel og med den nødvendige omsorg for dine ting. Vi klarer alle typer flytninger for private og virksomheder, både i Danmark og udlandet. En flytning er ikke bare en flytning. Ofte er det flere år eller et helt liv, som skal flyttes til en ny adresse. Derfor skal der passes rigtig godt på tingene. Hos Aabenraa Møbeltransport låner du gratis flyttekasser, når vi laver flytningen. Vi har fleksible løsninger fra hjælp selv flytning til en total løsning, hvor vi klarer det hele. Vi er medlem af DMF, Dansk Møbeltransportforening. Aabenraa Møbeltransport opmagasinerer dine møbler og ting på tempereret lager. Du kan trygt overlade dine ting til os. Aabenraa Møbeltransport har biler fra 1 til 60 kubikmeter op til 10 tons og 22 pallepladser. Hvor veluddannede og erfarne chauffører håndterer professionelt din godstransport og eller budkørsel i en enkel eller fast kørsel. Aabenraa Møbeltransport gør din flytning til en perfekt oplevelse.